Jeg hedder Peter Blingsbjerg, og jeg er programleder for ARKs CO2-fangstaktiviteter. Her på ARK har vi lige installeret et pilotanlæg. Målet med pilotanlægget er, at vi skal blive klogere på CO2-fangstprocessen. Planen fremadrettet, det er, at vi nu starter med pilotanlægget, hvor vi bliver mega kloge på, hvordan processen kan køre her på ARK. Når vi har defineret det, så bygger vi et demonstrationsanlæg. Derfra har vi information, så vi kan bygge vores fuldskalaanlæg, som så kan stå færdig med udgangen af 2025, hvor vi kan fange 500.000 ton CO2 om året.